og velkommen igen, Pokémon-træner, som elsker at spille Pokémon-kort. Denne gang skal vi snakke om, desværre ikke at åbne Pokémon-kort, fordi I skal faktisk bestemme, hvad de fire bokse, som der var i sidste video hernede under. Jeg tror i hvert fald, det er noget. Den næste video, før den her video. Før den her video, hvor der står Pokémon kort, 4 bokse, smukkik. Det skal I skrive enten på min Facebook-side, Twitter-side, Instagram-side, Instagram-side. Hvad for nogle bokse I gerne vil have. I må gøre det også gøre det på Facebook. I må gøre det på Instagram. I må gøre det på herinde på YouTube, hvor det bedste passer jer. Og så skriver jeg selvfølgelig navnene, hvem der har bestemt hvad, ind på YouTube. I må også selvfølgelig gøre det inde på selve YouTube. Men nu skal vi, synes jeg, at vi skal gå i gang. Men inden da har jeg også købt et fedt kamera, som er et DSC W830. Det er cirka 6 år gammelt kamera. Måske 4 år gammelt kamera. Og rigtig fedt. Nok til at lave nogle Pokémon kort åbning. Jeg har bare ikke et kortlæser, for jeg har en stationær computer. En byggelig computer, som ikke er bygget med kortlæser, så det skal jeg også køre ved siden af. Så jeg ved ikke, hvornår videoen kommer ud, så det må vi vente med. Og så er der også en anden ting. Husk at stemme på de 4 bokse, den her video før, hvor der står Pokémon kort 4 bokse smukkik. Det skal I skrive i kommentaren. I må gøre det herinde på Facebook, hvad for en boks jeg skal åbne først. Eller I kan gøre det på Facebook, min Facebook-gruppe, eller min Instagram. I må også gøre det på min Twitter. Det, jeg udelukker ikke. Men I har lov til at gøre det, hvor end I vil. Bare det, så længe det ikke er min privat. Fordi, ja, fordi så er det ikke så sjovt ved det. Men inden vi skal gå i gang, så kan I være heldige, hvis I spiller Pokémon Trading Card Game online. Så kan I få låst nogle ekstra kort op gratis af mig. Så vi starter med den første. Og værsgo, den hurtige er heldig der. Og inden vi går i gang, så skal vi faktisk se på dem, vi skal kigge nærmere på. Og jeg kan ikke udelukke, at dem jeg har faktisk ikke brugt de der nogen endnu. Jeg har faktisk bare taget dem og lagt dem. Jeg har lagt dem ned i en æske, men aldrig brugt dem. Så I må fortælle, hvad en af jer får i denne her. Så held og lykke. Og inden vi går i gang, så skal vi faktisk selvfølgelig snakke om de her. Jeg har aldrig nogensinde brugt den. Første gang jeg gør det, og det skulle være rigtig, rigtig godt. Og jeg har også tænkt på, at I skal få lov til at se alle mine Pokémon kort map samlingen fra generation 1 til generation 3, tror jeg nok. Jeg har faktisk engang gjort det før, men der er kommet flere kort hen ad vejen, og jeg har haft mere tid til at sortere det. Så lad os gå i gang. Og her er den. I kan nok huske, at jeg har vist det her på min gamle video, hvor jeg havde noget knæ, hvor jeg bare filmede min kamera med min telefon, det tog, og så skulle jeg bladre i samtidig med, det var ikke sådan. Dengang havde jeg ikke alt det her udstyr, hvor jeg bare kunne gøre sådan her med begge hænder. Det er meget nemmere i dag, men lad os gå i gang, og jeg har ikke sket så meget, fordi jeg har ikke åbnet Pokémon kort siden dengang, men jeg har haft mere sortering, så det glæder jeg mig til. Og vi starter med Charmander. Og jeg tager dem ud og sætter en ny sleeve på. Jeg har en Charmander. Og det er jo selvfølgelig nummer 004. Ja, jeg siger bare Charmander. Og det synes jeg lige, vi skulle tage at gøre her. Så det bliver lidt ekstra beskyttende. Og der er ekstra beskyttelse her, så det er ikke smutter for en så hurtigt. Så, jeg
bare tage en af gangen her. Og hvad jeg har læst, så skal man folde den en lille smule her. Gør sådan her, så kan man nemmere putte dem ind. Sådan. Så. Så. Tilbage på kortet. Og så ind igen, så det ikke bliver så ridset. Det næste jeg har, er Charizard. Et rigtig fantastisk kort med Hollow i baggrunden. Jeg tror det er Hollow. Jeg har faktisk ikke forstand på, hvad Hollow og Reverse er. Men jeg tror det er Hollow. For de har også sådan nogle stjerner og sådan nogle glimtre her, og de har glimtre der. Så det er måske Hollow. Jeg skal nok arbejde mere bedre på, hvad de forskellige illustrationer og de der gennemsigtige og regnbuer og alt det der, så. Så har jeg kattepige. Jeg har to forskellige kattepiger. Men den ene har jeg en hollow. Jeg overvejer måske at skifte dem ud, men så jeg kun har de der glimter i min mappe. Så jeg har en kattepige. Så har jeg en Metapod. Et rigtig fed illustration. Jeg ved ikke, om I rigtig kan se det. Men en rigtig fed illustration. Og så går vi til Weedle. Et rigtig godt kort. Og og min mappe er sorteret i Pokédex sortering. National Pokédex nummer 1, 2 og 3 på den måde. Jeg gør det ikke på græstype og ildtype måden. Nogle sorterer det kun med ild på den ene side og ild på den anden side, og så bagefter er det ja, eller græs som det første. Så har jeg Beedrill. Og den er faktisk helt tilbage i 2015, man kan se årstillet ned i bunden. Så springer vi lidt over, fordi jeg har ikke andre før, end vi når til Rattata. Et fedt kort. Og så kommer vi til Pharaoh, og det har jeg også to stykker af. Og dem har jeg overvejet at folde dem også. Fordi de er to forskellige artwork. Så og hvis det kan godt være, at jeg sorterer dem, at når de får nogle skinne, så vælger jeg den, der ikke skinner så meget fra. Så næste er Fero. Så rigtig, rigtig god Pokémon. Og faktisk okay stærk, fordi den har den stærke næb og stærke vinger. Og men faktisk så foretrækker jeg Pidgeot i stedet for, fordi den ser også federe ud, synes jeg, i stedet for at have en Fearow, der har en sådan grim nakke og en hanekam. Sådan. Så kommer vi til det store udvalg her. Jeg har Pikachu'er, masser af Pikachu'er. Ja, jeg tror jeg vælger dem fra, der ikke skinner. Og ja, jeg ved sgu ikke, er der flere? Jeg har faktisk rigtig mange Pikachu'er her. Og ved du hvad, det synes jeg, I skulle have en fortjeneste for. Så den næste, værsgo. Det var den næste, jeg havde. Og det bliver også ved med at komme i min Pokémon-vis, så I kan få låst op. Når jeg er klar til det. Men det er ikke det eneste. Jeg har sgu også nogle par stykker af Raichu. Så har vi Sandstrew. Så kommer vi til Nidorina. Rigtig god kort også. Så jeg har to versioner af Nidoqueen. Og så har jeg Nidoran.
Og Clefairy. Tre forskellige kort her. Ikke nogen af de reverse eller hollows. Det er bare normal rare, nogle af dem. Så har jeg Clefable. Så har jeg Vulpix. En rigtig smuk Pokémon. Rigtig smuk Pokémon. En blanding af en ræv og en hund og sådan lidt. Der står også her Fox Pokémon, ræv Pokémon. Og jeg har desværre ingen Ninetales, så vi springer over til Jigglypuff, og vi fjerner lige den normale. Den har det der lidt shiny-agtige. Det hedder ikke shiny, det er, jeg tror det hedder hollow. Så går vi videre til Zubat. Og videre til Golbat. Og så har vi Oddish. Og ved du hvad? Vi tager det næste. I må skrive kommentar, hvad en af jer, der er hurtig, der får det hurtigste, udløser det her til jeres spil, hvis I spiller det. Og sige, hvad I fik. Og her har jeg to forskellige Paras. Og så går vi videre til Parasect. Udviklingen fra Paras til Parasect. Så går vi til Venonat og fjerner den normale og beholder den reverse version. Så har jeg tre Diglett og den jeg har i forvejen, den fjerner vi. Så den her ryger. Så har jeg Dugtrio. Men jeg har rigtig mange Meowth. Jeg kan godt lide katte. Min kat den ramte sgu væk. Det er jeg ked af. Den kan jo ikke lide at blive der længe. Så lige et øjeblik. Så har vi Persian. Hollow. Det kan man godt se, at det er lidt sådan lidt... flot farver, så, og det har jeg kun i den version, så det er jeg glad for. Så går vi videre til Psyduck. Psy-ej-ej-ej-ej! Mankey! Og springer over fra Mankey over til Growlithe. Nej, det er ikke en, jeg synes bare, det lignede, at det var en hollow. Og så har vi en Arcanine. Og vi skal faktisk springe helt fra Arcanine til Machop. Og der har jeg altså tre varianter. Fjerner den der. Sådan. Så jeg har kun to. Men jeg kan godt lige have en, der skinner, og så ikke en, der skinner. Men sådan er det jo. Så gør vi lige sådan her. Så må I lige fortælle mig, hvad der bliver i den. Hvis I hovedet gider at svare, hvis I har lyst til at fortælle, hvad det bliver, hvis I spiller det. Der er nogen, der bare ikke gider at svare. Jeg har set nogle andre videoer. Så kommer vi til Machoke. Machamp hedder det. Machamp. I sådan noget reverse follow, jeg tror det hedder reverse det der, og når det er ud på, så er det hollow, jeg ved det ikke. Jeg skal nok prøve at se, om jeg kan blive bedre til at finde ud af, hvad er hvad. Eller så må jeg have sådan en Pokémon kort liste lagt op på min væg, og så kan jeg se, det der, og så kan jeg lige sige, haha, ja, det hedder det der. Og så er det der bare et klisterværk, eller i hvert fald min Pokémon kort, hvor der står, hvor jeg har skrevet, hvad det hedder og hvad, fordi jeg søgte, og så har jeg så klistret sådan nogle på. Og så har vi Bellsprout.
Og vi skal springe fra Spellsprout helt til Tentacool. Der har jeg altså tre versioner. Eller faktisk kun to, hvis vi fjerner den normale. Så sådan. Og så fra Tentacool, for jeg har ingen Tentacruel, så skal vi videre til Geodude. Så har vi Growler. Og fra Growler til Golem. Reverse. Og så har jeg tre Ponytar. Men vi fjerner den, vi har den samme af, så jeg har kun to. Så har jeg Rapidash på to versioner af dem. Rigtig flotte kort. Jeg kan godt lide Rapidash, og jeg kan faktisk lide Ponytar. Min favorit Ponytar, det er faktisk en Shiny, hvor den har noget blå ild i stedet for. Det er faktisk min aller favorit Shiny indtil videre. For jeg kan godt lide det blå farve på hesten. Eller det der blå ild, den har. Og så har vi så Slowpoke i to forskellige. Og vi er faktisk snart på vejs ende her. Så har vi Magneton, fordi jeg har ingen Magnemite. Desværre. Så har jeg Dodora. Og vi fjerner selvfølgelig den ene, som ikke er særlig skinnende. Og det er den rigtige her to. Det var ikke den rigtige her to, det var den her. Sådan. Så har vi Dodrio. En normal. Jeg har desværre ikke en holo eller en reverse version af dem. Så har vi Shield. Og vi skal springe 1, 2, 3 Pokémon over, før at vi kommer til Shellder. Har jeg så mange? Åh, det er dig, vi skal have med. Yes. Sådan. Så. Og så har vi Cloyster. Og så har jeg Ghastly. Eller Ghastly går. Jo, Ghastly. Gasoline. Så har vi Drowsy. Og så skal vi helt op til Krabby. Og så har vi kun fire tilbage. Fortæl hvad I får. Og her har vi så Voltorb. Og vi skal videre til Execute. Og videre til Cubone. Cubone, Cubone. Og så har jeg Hitmonlee. In reverse. Så har vi Hitmonchan. Og vi skal videre med Koffing. Og springe Koffing over med Weezing til Rhyhorn. Men vi skal videre til Rhydon. Og videre til Chansey. Og så har vi Tangela. Og videre til Kangaskhan. Til Horsea. Og videre til Sidra. En rigtig bisk Pokémon. Til Goldeen. Og videre til Staryu, og masser af Staryu, og jeg skal fjerne, nej, det er den her. Og videre til Starmie.
Og videre til Jinx. Og Electrobus. Og videre til Magma. Og så videre. Fortæl mig, hvad I får. Værsgo til den heldige. Og en ting, jeg ikke ved, om de er udløbet. Det kan man ikke se, men det kan godt være, at de er udløbet. Så undskyld på forhånd. Og så kommer vi til Pinsir. Og videre til Magikarp. Og fra Magikarp springer vi altså Gyarados over, for jeg har en Gyarados. Til Lapras. Og vi skal springe nogle par over til, at vi kommer til Eevee. Min elskede Pokémon. Jeg elsker Eevee. Og så har jeg Vaporeon. Holo. Og så springer vi. Værsgo. For Vaporeon til Flareon. Og for Flareon til Porygon. Og vi skal springe en kort over til Snorlax. For Snorlax til Articuno. Og for Articuno skal vi springe en del over til Dratini. Og for Dratini skal vi springe en enkelt kort over til Dragonite. Reverse. Og jeg vil stoppe her, fordi nu kommer vi er færdige med min generation 1. Og vi har altså to kort endnu, så jeg ved ikke, om jeg skal gemme dem til næste omgang. Så jeg vil sige tak, fordi I så det. Og jeg håber, I kunne lide det. Jeg skal nok prøve, at det kan være underholdende. Jeg har desværre kun to, så det kommer ikke til at dække generation 4 og 5. Måske 3 også, men ikke 4 og 5. Så der må jeg finde på noget andet. I må have det godt. Hej hej!